Goddag og velkommen. Vi skal gøre opmærksom på, at YouTube-kanalen Kitfugl Live snart starter, hvor det vil være muligt at se ting, der er optaget for 5 minutter siden. Altså ting, der sker i hverdagen. Og det vil blive alt lige fra små videoer til de lidt større, sjovere videoer. Men også videoer, som ikke altid vil give nogen mening. På kanalen Kitfugl, den bliver mere sådan en familieprivat kanal på et tidspunkt, og på et tidspunkt så ryger alle busvideoerne over i en kanal for sig, men som stadig ikke bliver en del af Kitfugl, og det kommer alt sammen til at spille ind på et tidspunkt om ikke så længe, når museet får lidt mindre travlt med diverse gøremål. Så håber I vil følge med på alle 3 kanaler, som bliver en del af den helt store Kitfugl kanal. Tak.